Jamen, jeg er helt... Alt var helt præcis. Gud, det var rigtigt. Ej, det kommer bare tæt på. Nu stopper jeg, for nu er det min tur. Du er spot on. En række kendte danskere har sagt ja til at tilbringe en dag i selskab med 3 clairvoyante vejledere. Jeg bliver nødt til at spørge, tog han sit eget liv? Ja. For at få svar på nogle meget personlige spørgsmål om deres fortid, nutid og fremtid. Det synes jeg er lidt chokerende. De clairvoyante vejledere ved ikke på forhånd, hvem de skal møde. Der sker så mange ting, at jeg slet ikke kan følge med. Men de kendte spørgsmål kan kun besvares ved at komme i nærkontakt med den åndelige verden. Jeg takker jer. Det er surrealistisk, det her. I dette program møder vi tv-værten Lasse Rimmer, der som fraskilt vil vide, om han skal få børn med sin nye kæreste med risiko for at blive skilsmissefar igen. Vi møder Peter Mygind, der vil spørge, om han kan få succes som skuespiller i udlandet. Og skuespilleren Anne-Louise Hassing, der efter en hård skilsmisse vil have svar på, hvordan hun skal komme videre med sit liv, både privat og professionelt. Jeg vil godt indrømme, at jeg er sådan en lille smule skeptisk anlagt hver eneste gang folk de siger åndeligt eller spirituelt. Jeg er sådan lidt, jeg vil gerne kunne se, at der er et eller andet fast på bordet. Hvordan har I det? Jamen altså, jeg er jo nok meget på det. Altså, jeg tror også, der er mere mellem himmel og jord. Ja. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen at sammenligne med Peter og Anne-Louise, så jeg er klart skeptikeren i blandt os. Men jeg tror egentlig, det bliver meget fedt at se, hvordan Anne-Louise og Peter de oplever dagen. Ej, jeg er spændt. Ja, jeg har glædet mig til i dag. Har I tænkt over, hvad det er, I gerne vil spørge om? Så jeg begyndte at arbejde helt småt lidt i udlandet. Jeg har åbnet en ny dør. Jeg har fået en agent i Berlin, og så jeg begyndte at arbejde lidt i udlandet. Så jeg glæder mig til at høre, om der kommer til at ske mere der, for det synes jeg er rigtig sjovt. Jeg står et sted i mit liv, som er ret, hvad skal man sige, sådan, der skal ske noget nyt, fordi jeg jo har taget den her nye uddannelse. Jeg har taget en ny uddannelse, som jeg er færdig med her til september, som er en behandleruddannelse. Og jeg har sådan meget svært ved at tænke mig til, hvordan ser mit nye arbejdsliv ud. Skal jeg være skuespiller eller terapeut? Wow, det er da et moderne hjem her. Jeg har faktisk tænkt på at bygge præcis det samme, bare stråtægt. Det så kunne være meget lækkert, kunne det ikke? Ja, det er godt nok lækkert. Der vil jeg gå ned og bade hver morgen her. Præcis. Jeg er fuldstændig overbevist om, at jeg kommer til at få nogle gaver i dag. Og så er det op til mig at tage og favne det, jeg kan bruge, eller få ud af det, og tage med videre i mit liv, ikke? Den første spirituelle vejleder, de skal møde, er håndlæseren Krumme. Ved at læse i deres hænder, giver hun et øjebliksbillede af deres nutid og personlighed. Jeg betragter hånden som sjælens spejl. Når jeg kigger i hænderne, kommer alle hemmelighederne frem. Også det dybeste, som du engang selv har lyst til at kende og indse, at du har. Jeg har altid godt kunnet lide tanken om at tilfældigt komme forbi en campingvogn, hvor der bor en eller anden kvinde med en turban på og en krystalkugle, som måske kunne fortælle en et eller andet, som måske lige strækker en lille smule ud over, der vil ske spændende ting i din fremtid, ikke? Vi skal kigge lidt i jeres hænder, vi skal kigge på blindtegninger, og ellers se, hvad der sker i jeres liv lige nu og her. For at få et øjebliksbillede af, hvordan I egentlig har det. Så I kigger herfra, og så ser I, hvor I vil starte på papiret, og så tegner jeg simpelthen omridset af hånden hele vejen rundt. Jeg kan ikke garantere, at jeg ikke kommer til at tegne et mesterværk. Det vil jeg bare lige sige. Det er bare det. Så I ikke føler jer intimideret og tænker, jeg vidste, nej. at du er en af dem, der bare kan lave. Det kan jeg ikke, men blindtegning, der er rigtig god. Det er det. Jeg tjekker på det. Ja. Det var godt.
Jeres tommelfinger, det er jeres vilje og jeres stædighed. Pegefingeren, det er jeres hverdag. Jeres lange mand, det er så jeres ego, og det er jeres balance. Ringfingeren, det er jeres kærlighed og jeres optimisme. Lillefingeren, det er så kommunikationen, men det er også udfordringer, og jeg vil egentlig også sætte frihed på. Nu synes jeg lige, at vi kigger lidt på tegningerne, skiftevis hos jer. Skal vi bare lægge ud med dig? Ja. Ja. Det, der egentlig er mest fokus på hos dig, det er den her bule. Det er simpelthen fantasi, og det er kreativitet, og det er legebarnet. Og det er der, du har det allerbedst. Der, hvor du har sat din pegefinger, det er hernede i temperamentet. Så i og med, at din pegefinger, din karriere-hverdagsfinger, den bor hernede på temperamentet, det er ligesom dit drive, det er dit gå-på-mod, det er din styrke, og det er også din identitet at have det her flow hele tiden, fordi du får det faktisk, som du vil have det. Det er jo dejligt at have et eller andet billede af sig selv, og så sidder der en, som man aldrig har mødt før, og ud fra en tegning kan bekræfte en i, at når jeg gør noget, så gør jeg det med hele min krop og sind og sjæl. Er du med? Fuldstændig. Skal vi kigge lidt på dig her? Jeg er meget spændt. Der er noget galt, ikke? Det er en bestrålet hånd. Den der kommunikationsfinger, den kan godt lide sin plads. Den har indtaget sin plads her. Der er også virkelig sat et ordentligt punktum der, ikke? Det er der godt nok. Ja. Og selvom at det går meget hurtigt inde i dig, så er der intet overfladisk i dig overhovedet. Og det kan man måske godt tro, når du nu snakker. Men det er faktisk ret dybt. Den måde, jeg kommunikerer på, er der rigtig mange mennesker, som oplever som arrogant, og nogle gange måske endda afstumpet. Min erfaring er, at andre mennesker, som bliver oplevet som arrogante og afstumpet, når jeg møder dem, viser sig at være utrolig behagelige, meget dejlige, opmærksomme mennesker. Tak. Så jeg håber at satse lidt på, at hvis der er folk, der har det sådan med mig, så har jeg en mulighed for at omvende dem, hvis de møder mig. Så har vi heksehånden her. Det er jo en lidt anden energi, vi har med at gøre her. Man er ikke i tvivl om, at det her over det er din tommelfinger. Altså din vilje og din stædighed, det er virkelig noget, som du arbejder med lige nu. Altså virkelig, hvad vil du? Der er jo faktisk ikke et sted på din hånd, hvor linjen den er lige. Så der er en helt anden følsomhed. Du opfanger alt og registrerer alt, så jo mere du ligesom kan stå ved dig selv, fordi du er måske lidt for modtagelig, og det gør dig lidt for sårbar. Altså det bliver lidt skingert, det bliver lidt hysterisk. Kan du følge det? Lige nu er jeg sårbar i mit liv, kan man sige, ikke? Der hvor jeg er. Jeg er jo lige blevet skilt, ikke? Og det er jo det er den største beslutning, jeg har taget hele mit liv. Ja. Men er det sådan så, at tegningen kunne være anderledes om et halvt år, så? Den kunne også være anderledes, når vi er færdige. Okay. Måske du bare skulle være lidt mere cool, lidt mere afslappet. Altså, vær lige glad. Ja. Altså, slap nu af. Træk vejret, ikke? Jo. Ja. Skal vi kigge? Ja. Venstre hånd, det er jeres følelser. Jeres højre hånd, det er jeres handlehånd, jeres professionelle. Dine buler her, hvor når der I har gode buler i jeres hænder, så er det talentbeholder, så er det energibeholder, I har. Så du har jo vanvittigt meget at give af hele tiden. De her linjer, der ligger sådan en bue her på pegefingerknogen og heroppe på lillefingerknogen. Lillefingeren, det er jo din kommunikation. Man hviler, og man får det afslappet, når du kommunikerer. Og når det ligger på din karrierefinger, så er det simpelthen din tilstedeværelse, der bare gør, at du er god til at få en til at slappe af og falde til ro. Man bliver helt rolig, når du siger noget til en. Krumme var meget rosende. Man blev sådan helt... Samtidig øver jeg mig på at tage imod og nyde det. Tak. Ja, selv tak. Tak, hånd. Tak. Ja. Jeg vil gerne være dig.
Det, jeg sådan sidder og kigger lidt på, det er de her runde nogen, du har. Dem har du her på din skæbnelinje. Nu er du forbi det her stykke på din vej i livet. Men det har været mange prøvelser i dit liv. Altså skæbnemæssigt, følelsesmæssigt prøvelser hos dig. Du skal bare være cool i det. Og det er udfordringen. Det ramte mig sgu, fordi det er ligesom om, jeg rød ind i en eller anden lomme af handlingslammelse, tror jeg. Jeg ser egentlig ellers mig selv som meget handlekraftig. Det er bare angstprovokerende, fordi man ikke kender det nye. Men som jeg kan se dig nu, så er det værste overstået. Ikke? Jamen, det er, så nu tager du beslutningen. Det nye kan jo kun blive bedre. Tak. Selv tak. Skal vi kigge lidt her i dine gemmer. Nu er vi over i en helt anden verden her. Det her mønster, jeg ved ikke, om I kan se denne her. Når det går denne her vej, så er det at være Rasmus modsat. Så er det virkelig provokatøren. Ja, det kan jeg ikke løbe fra. Nej, man prøver at få den anden hånd der. Du har altså modsat mønstre på de andre fingre, så uanset hvor Rasmus modsat og på tværs og provokerende du kan være karrieremæssigt, når vi så går ind i dine følelser, så er du fuldstændig modsat. Der kan det måske godt være sådan lidt svært, hvad du sådan egentlig skal sige ja og nej til, hvad du egentlig skal tage stilling til, når det har noget med det private følelsesmæssige tanker at gøre. Altså så er du lidt mere ude på en anden grund, end hvad du sådan føler dig hjemme i. Altså Krummes ord om, hvordan jeg tager stilling til for eksempel personlige beslutninger, sådan giver ret god mening. Altså, jeg kan godt bekymre mig lidt for meget. Wow. Det er da super rart at få at vide af Krumme, at det værste er overstået. Jeg skal have tillid til, at når jeg kan mærke, det er det skridt, jeg skal tage, så er det det skridt, jeg skal tage. Den næste spirituelle vejleder, de skal møde, er det clairvoyante medium Sebastian. Han tager kontakt med de afdøde og kan på den måde få svar på spørgsmål i nutiden fra personer i fortiden. Jeg ser det som min opgave at stille mig til rådighed for den åndelige verden og give budskaber videre til de efterladte. Men det er aldrig til at vide, hvem der kommer igennem. Altså ideen om, at man kan kommunikere med mennesker, som er døde, det er nok der, mine parader er højst oppe. Men det kan være, at Sebastian kan trække mig i en anden retning. Jeg har taget et billede med af min mormor, fordi hun er et af de mennesker, der betyder allermest for mig. Og har elsket mig, uanset om jeg har lavet ballade. Altså hun kunne også lide mig, selvom jeg ikke var rar, eller gjorde de rigtige ting. Hun kom hjem til os hver onsdag i 14 år, og lavede varm kakao og krydderboller, og havde et stykke vaniljechokolade med, og en lille pose bamsetter. Og så kom min morfar om aftenen og lavede lektier med os. Jeg kunne måske tænke mig at prøve at stille et spørgsmål til min mormor, som gik bort for nogle år siden. Jeg tror, at de fleste af de karaktertræk på godt og ondt, jeg kan genkende i mig selv, genkender jeg fra min mormor. Jeg vil gerne spørge hende, om der er noget, hun ville have gjort anderledes. Måske kan jeg lære noget af det. Jeg tror 100% på, at man kan få kontakt til de afdøde. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se, om jeg kan komme i kontakt med min bedstefar, fordi han har betydet rigtig meget for mig. Jeg har den her fornemmelse nogle gange af, at min bedstefar han besøger mig med sin ånd i mit hus. Så jeg vil gerne spørge ham for det første, om det er ham. Og så vil jeg egentlig bare gerne spørge ham, om han har noget at sige til mig i der, hvor jeg er i mit liv lige nu. Det har jeg rigtig meget brug for. Jeg er på en eller anden mærkelig måde allerede meget rørt, når jeg tænker på, at jeg måske får en eller anden form for kontakt med ham. Godt at møde dig. I lige måde, Sebastian. Hej. Sebastian. Anne-Louise. Er du spændt? Ja, det er jeg. Jeg tager min brille af, fordi jeg ser mennesker bedst uden briller, når vi sidder sådan her. Fornuftigt. Har du prøvet afdøde kontakt før? Nej.
Du kan bare lægge kuverten på bordet, hvis det er. Så tager vi den, hvis vi får brug for den. Den måde, jeg laver afdød-kontakt på, foregår på den måde, at jeg tager kontakt til dem, som du har på den anden side. Jeg kan ikke garantere kontakt til nogen bestemt. Det vil sige, for mig kan det lige så vel være en oldefar, som det kan være en meget, meget nær relation, der kommer igennem. Så det er ikke nødvendigvis ham eller hende, der er i kuverten. Jeg starter med at stille ind på dig, og stille ind på den åndelige verden, og så ser hvad der sker. Ja, den første, der kommer igennem, det er en herre. Og ja, mine hænder, de bliver lidt større, end de er. Og jeg får faktisk også vist en lidt spidsere næse, end jeg har. Og sådan lidt mere markant på en måde. Og jeg får den her følelse af, at ja, meget snaksalig og god til at bruge sin stemme, og god til at tale, og glad for at tale. Og der er meget med mennesker, hele tiden mennesker. Det var meget, meget vigtigt for den her herre her. Meget med mennesker hele tiden. Hele din beskrivelse af ham passer virkelig, virkelig rigtigt. Altså hans spidse næse. Ja, fordi den er meget fremtrædende. Altså, jeg er slet ikke i tvivl om, hvem du snakker om overhovedet. Det er min morfar. Okay, super fint. Og hele din beskrivelse af ham passer virkelig, virkelig rigtigt. Altså hans spidse næse. Han har fået lavet sådan en karikatur tilbage i 1940'erne eller sådan noget. Og det her billede med den her næse, det er meget karakteristisk. Ja. Og på mange måder har han også været en enorm stor inspiration for mig i hans væremåde over for andre mennesker. Men, han har været rigtig meget vigtig for mig. Super fint. Hvordan kan du relatere til juni måned? Fordi han viser mig juni måned. Vores yngste søn bliver student her nu i juni måned. Og jeg ved, at min morfar ville være... Han var enormt stolt af os, og han ville elske at se hans yngste barnebarn blive student nu. Min morfar var ham, der hjalp mig med lektier hele mit liv. Okay, hvor godt. Jamen, så giver det god mening. Men så ved at han er med der. Dejligt at vide. Der kommer blandet energi og forstået på den måde. Jeg tror både det er, fordi der er flere forskellige afdøde til stede, men den, der træder allermest i kraft, er en herre. Og jeg får både den her humor ind og latter. Jeg føler, han var godt oppe i årene, da han går over på den anden side. Midt slut 70'erne cirka. Siger det der noget? Nu ved jeg ikke, nu hængte jeg mig lige i alderen, fordi der er mange af de ting, du siger. Altså min bedstefar var jo meget humoristisk, men han var 92, da han døde. Vi beder ham lige om at komme med noget mere, og hvis det er ham, så beder vi om et eller andet, som er genkendeligt for, så du ved, om det er ham. Ja. Kan du huske, om en af hans fingre havde sat sig fast? Fordi den følelse får jeg nu. Gud. Det, du er i gang med at sige lige nu, er egentlig svar på de spørgsmål, jeg vil have stillet. Der er et papir, hvis det er, du har brug for det. Nå, tak. Jamen, jeg er helt... Hvad skete der? Fortæl. Vi beder ham lige om at komme med noget mere, og hvis det er ham, så beder vi om et eller andet, som er genkendeligt for, så du ved, om det er ham. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, om jeg kan komme i kontakt med min bedstefar, fordi han har betydet rigtig meget for mig. Kan du huske, om en af hans fingre havde sat sig fast, eller havde låst sig lidt, eller sådan noget den stil? Fordi den følelse får jeg nu. Gud. Det er så vildt, da han nævner det yderste led. Så er der sådan et eller andet, der dæmrer. Ja, det har min bedstefar. Det var ham, som du kunne relatere de her ting til? Ja. Okay. Altså, den var jo halv. Han var tømmerhandler. Jeg tror, han fik skåret den af. Nå, hold da op. Så han havde ligesom sådan en stum. Vildt. Der er det sådan, kan jeg virkelig mærke, det må være ham. Det er meget genkendeligt. Super fint. Gud, hvor er det vildt. Du bliver helt varm. Skal jeg lige se, hvad det er, han viser mig der. Det kom bare lige sådan hurtigt glemt. Kan jeg lige få vist det igen? Jeg tror, det er cognac. Sådan lige til, som man siger, skylle ganen. Så... Jo, det er min bedstefar. Ja, super fint. Den første, der kommer igennem til mig, som har brug for at komme igennem til dig, er en kvinde. Nu taler hun om Vesterhavet. Hvordan kan du relatere til Vesterhavet til hende? Det passer helt fint. Det giver mening? Fra det vestlige Jylland, Ja, fordi hun taler bare om Vesterhavet, og så giver hun mig sådan en ekstrem følelse af ro. Altså, så der havde hun ro. Jeg vil gerne spørge min mormor, om der er noget, hun ville have gjort anderledes.
Måske kan jeg lære noget af det. Hun nævner... okay, at hun de sidste par... Nu skal jeg lige have det... Hun viser mig tallet 4. De sidste 4, og så et eller andet. Jeg tror umiddelbart, det er 4 år. Der har hun altså fulgt med og set, hvordan at tingene er kommet til dig på en mærkelig måde. Det vil sige, du har regnet med et, og så noget andet, der er kommet. Og så på den måde har du ligesom skulle lære at slippe det her, du har i hovedet. Mit privatliv har været noget rod i særdeleshed de første 2 af de sidste 4 år. Der var lige sådan et rodet, smertefuldt vagtskifte mellem et tidligere forhold og det forhold, jeg er i nu. Og det kan jeg godt bekymre mig lidt for meget om det, i stedet for at være til stede i nuet. Hvis der var noget, hun kunne have lært her i livet, så var det bare at være i tingene, i stedet for at have styr på det. På den måde, der minder I lidt om hinanden. Og det er faktisk derfor, hun kommer igennem til dig i dag, for at tale om den her ro her. For at minde dig selv om, at du godt kan være alt for meget oppe i hovedet, og der vil hun gerne have, at du bliver bedre til at give lidt slip. Og simpelthen få lidt mere ro i hovedet. Så nogle gange skal du øve dig i at bare være, i stedet for at sådan... Ved du, hvad jeg mener? Sådan kasser og rammer. Jeg forstår godt, hvad du mener, ja. Nå, det er godt. Altså, det bemærkelsesværdige, det er, at det, du er i gang med at sige lige nu, er egentlig svar på de spørgsmål, jeg ville have stillet. Så... Ja, det gjorde jeg ikke. Det gjorde hun. Ja, det er jeg med på. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Jeg håber, du kunne bruge det. Det kan du tro. Dejligt at høre. De spørgsmål, jeg havde, da jeg kom, dem fik jeg jo svar på, uden overhovedet nå at stille dem. Og jeg synes egentlig, at svarene var fine. Jeg kan godt bekymre mig lidt for meget og forberede mig lidt for meget på at undgå, at tingene udvikler sig på en ærgerlig måde. Det kan man jo ikke. Det kan man jo rigtig gøre i livet. Giver det mening for dig, det jeg siger? Altså, jeg er slet ikke i tvivl om, hvem du snakker om. Overhovedet, det er min morfar. Okay, grunden til, at han også kommer igennem til dig i dag, det er for at sige til dig, at han er rigtig, rigtig stolt af de ting, du har opnået, og han er glad for at se, at du er så stærk. Og på den facon, der minder I faktisk meget om hinanden. Det er han ekstremt stolt af. Det er han er en stor del af det. Fordi jeg har kigget rigtig meget på ham også. Der er lidt papir, hvis der er. Du har brug for det. Nå, tak. Det var simpelthen en så smuk og rørende oplevelse. Jeg er simpelthen så glad for, at det var ham, du mærkede, fordi jeg har faktisk også savnet ham rigtig meget. Og har glemt lidt, hvor meget han faktisk har betydet for mig. Tak, det var en dejlig gave, og tusind tak. Ja, selv tak, Peter. I lige måde. Jeg har gået og forberedt mig hele dagen på, at nu skulle jeg møde min mormor. Og mit møde med Sebastian, det var sådan en 180-graders vending. Han starter bare med at ramme spot on min morfar. Så jeg er rørt. Jeg har det rigtig godt lige nu. Han giver mig sådan en følelse af, at efter hans død, så har du tænkt meget på ham. Forstår du, hvad han mener med det? Ja, der hvor jeg bor nu, ja. Der kommer en mand, altså en ældre herre. Jeg har den her fornemmelse nogle gange af, at min bedstefar han besøger mig med sin ånd i mit hus. Altså, jeg vil bare høre, om det er min bedstefar, eller om det er noget andet, fordi jeg har en svag fornemmelse af det, men jeg er ikke sikker. Godt. Ja, jeg spørger lige ham. Det, han nævner, det er, at han har tit været på besøg hos dig. Så han har været hos jer. Når du fornemmer hans tilstedeværelse, så snak med ham. Han nævner også, at det er rigtig vigtigt for ham, at du forstår, at du skal trække vejret. Hold da op. Ja, det er godt nok vildt. Ja. I det, han siger det, så er det nærmest som sådan en forløsning, og jeg ligesom bare kan trække vejret. Han nævner en stor, glædelig lykke, og det der med at bare kunne være i sig selv, og bare gøre det, der føles helt rigtigt. Det er det, han gerne vil have dig til at vende tilbage til. Det giver så god mening.
Det er godt. Det var derfor, jeg gerne ville i kontakt med ham. Det var netop for at få den der besked eller følelse af, at alt bliver godt. Og, ja. Tusind tak. Ja, selv tak. Uhøj. Uhøj. Hold nu kæft. Hvordan var det? Det var fuldstændig fantastisk. Ej, hvor skønt. Jamen, jeg er helt... Er det rigtigt? Ja. Det var... Hvad skete der? Fortæl. Eller har du... Du behøver ikke... Du siger rigeligt nu. Ej, hvor vildt. Ja, det var bare sådan den, hvad skal man sige, kærlighed, som jeg trængte til lige at mærke. Og har savnet på en eller anden måde. Ja. Det er da noget af det vildeste, jeg længe har oplevet. Nå, for skønt. Hold da op. Ja, træk vejret. Jeg fik helt utrolig meget energi af den session med Sebastian. Det var sådan en meget, meget smuk oplevelse. Ja. Altså, man kan mærke det i hele kroppen. Det er sådan helt fysisk træt. Ja, og helt sådan... Ja. Altså her også, ikke? Ja, lige helt præcis. fyldt op. Nu er jeg lidt spændt på, hvordan det bliver med Rikke der. Tænker du noget klart konkret, du vil bruge Rikke til? Eller prøve at... Altså, jeg plejer jo at sige til min ekskone, at jeg gerne vil have 3 børn. Og så sagde hun, du kan få 2. Og så sagde jeg, så må jeg finde en anden og få det 3. med. Okay. Og så blev vi skilt, så det viser sig, at det var jo vanvittigt godt forudse i virkeligheden. Måske jeg selv klaverant, jeg ved det ikke. Jeg vil lige tænke en lille smule over. Ja. Er det en god eller en dårlig idé? For jeg vil gerne have, det er en god idé. Hurra for de store spørgsmål. Og så er det lange. Det lille frække. Den sidste spirituelle vejleder, de skal møde, er den clairvoyante rådgiver Rikke. Hun arbejder til daglig med nogle af landets største erhvervsledere og giver råd og vejledning om fremtiden. Når jeg arbejder, så bruger jeg mine clairvoyante og intuitive evner, og jeg henter beskeder og budskaber ned omkring personers potentialer og muligheder, og så giver jeg dem det skub, de har brug for at kunne tage handling i den rigtige retning. Når jeg går ind til Rikke, så kunne jeg da godt tænke mig at få lidt at vide omkring mit kommende arbejdsliv. Jeg er i gang med at uddanne mig til noget, der hedder komplementær hormonterapeut, og skal ligesom forene mit skuespillerliv med en behandleruddannelse. Jeg kunne godt tænke mig at få lidt at vide om, hvordan ser det ud, det her arbejdsliv, der ligger foran mig. Mine forventninger til Rikke, det er, at hun måske kan fortælle mig, om der kommer til at ske noget mere skuespilmæssigt i udlandet. Faktisk lige i dag, så er der tikket en forespørgsel ind fra en fransk filminstruktør, om jeg vil være med i hans film. Måske kan Rikke sige noget om det. Jeg håber, at Rikke kan give mig nogle spændende svar på, om det er en god idé at få et barn eller ej. Fordi min oplevelse af at blive skilt som far, der er en stor følelse af magtesløshed, og jeg har ikke lyst til at placere mig selv i en situation, hvor det er noget, jeg risikerer igen. Dejligt at møde dig. Ja, i lige måde. Du er spændt. Ja, det er det. Dejligt. Det, jeg vil starte med at introducere dig til, det er, hvordan jeg arbejder. Okay. Det, jeg kan, det er, at jeg kan se dine potentialer og muligheder og mulige forhindringer i at nå dine potentialer. Samtidig med det, så vil jeg også sige, at jeg henter informationer ned fra guider. Og er der noget, som jeg siger undervejs, som der ikke giver mening, så må du altså love mig bare at spørge ind. Og jeg ved også, at du har et spørgsmål, og det vil jeg selvfølgelig gerne komme ind på, og for at godt mærke, at det er vigtigt. Ja. Er du med på det? Ja, det er jeg i hvert fald. Godt. Hvis jeg skulle give dig en titel, så ville det være sådan noget, kan alt. Altså, CAND alt, ikke? Ja, prøver alt. Altså, jeg kaster mod i ting, fordi jeg kan ikke lade være.
Men når jeg nu siger, at du kan alt, så er jeg gået skridtet videre, fordi du er sådan ydmyg og sådan bliver lidt, om jeg prøver og sådan, ikke? Men hallo, ikke? Det du kan, det er, at du kan alt. Okay, godt. Jeg føler, at dit kald er at begynde at brede dig ud, uden for landets grænser. Det er helt vildt, at hun kommer så hurtigt ind på udland, og det er jo det, jeg kom for at snakke om. Tror du, nu har du selv været inde på det, at der vil åbne sig flere døre fremadrettet, med min skuespillerkarriere i udlandet? Ja, en af de roller. Og jeg kan ikke sige, om du har været til casting, men jeg føler i hvert fald, at der er en stor sandsynlighed for, at det er en rolle, hvor du skal gå ind og spille en... Altså hvis jeg siger sådan, altså Kennedy, eller... eller Abraham Lincoln, eller sådan en af de her store karakterer. Min følelse er, at din karriere, den kører rigtig, rigtig godt. Til gengæld bliver trukket meget over til dig og din familie. Jeg får lyst til at spørge dig om du overvejer, om I taler om, eller forsøger at få en lille æg. Ja, det var egentlig det, jeg ville spørge til. Du er jo klar til det. Og i øvrigt så din kæreste, kone, hun er rigtig, rigtig parat, og der er også noget i, der skal være en balance i, at hun også får den oplevelse i jeres... Altså, hun har ingen børn, vel? Nej. Det ramte sgu meget... Der var en grund til, at jeg sad med åben mund. Altså, det vil jeg gerne indrømme. Du kommer til, sammen med et team, at I går op ad en af de her fine røde løber et sted, hvor I så skal stå og sige tak. Det er jo lidt chokerende, at du bliver så konkret til sidst. Okay. Fordi der er ikke så mange mennesker, der ved. Der står en særlig guide bagved dig, som er en gammel japansk vismand. Ej, vildt. Jeg får lyst til at spørge dig om du overvejer at få en lille æg. Ja, det var egentlig det, jeg ville spørge til. Det er som om, at den her lille sjæl, som så gerne vil afsted ned til jer, ikke kan forstå, hvorfor du har så travlt med ligesom at være bange. Altså... Jeg har ikke lyst til at stå i 2 parallelle situationer med børn med 2 forskellige kvinder, der svarer til den situation, jeg allerede har havnet i. Det er ikke sjovt at være skilsmissefar. Jeg har ikke lyst til at være der gange 2. Den energi, som du har nu, at det kan godt tage plads i dit system om frygten for, hvis det går galt, og så skal jeg hente, og så skal jeg også koordinere 2 sommerferier, og så vil den ene have spejepølse, og den anden vil have leverpostej. Altså, alt sådan noget virkelig i virkeligheden pissehammer ligegyldigt. Altså, så har bare sådan, Lasse, altså hold op med at fokusere på noget, du kan frygte. Altså, okay. Det kan være enormt provokerende at bruge ord som frygt, fordi du ser ikke dig selv som nogen bange person. Men jeg føler faktisk, at du har det her underliggende mønster, der i virkeligheden styrer dig mere, end du selv er klar over. Det første, som der kommer ind til dig, det er det her med, jamen, altså, hvad skal jeg egentlig? Altså, jeg bliver også sådan trukket over til, at du har været optaget af noget, som ligesom... Altså, hvis jeg siger, at jeg oplever dig, som om du har været på skolebænken, eller... Giver det så mening? Det er spot on. Og det er jo det, jeg vil spørge om. Okay. Jamen, det er så vildt, at hun... Altså, de spørgsmål, jeg har haft, har jo handlet meget om min nye uddannelse og mit arbejdsliv, og hun kommer jo bare ind på det helt af sig selv. Og det ramte mig sgu, altså... Altså, jeg er nok meget... eller har været indtil nu sådan enten eller. Og jeg har netop den der følelse af, at jeg skal... Jamen, så skal jeg være det eller det. Jeg har lyst til at sige til dig, prøv at lade være med at lade det begrænse, at det er det. Men prøv at sige, at jeg er meget. Ja. Altså føler du ligesom er skuespiller, behandler, punktum færdig. Ikke? Men der er også noget med at undervise. Mm. Jeg fik også noget om at skrive. Og det er egentlig mere det, du skal kigge på og jagte. Diversiteten eller variationen. Det er ligesom sådan en blandt selv slikbutik. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det her. Det sted, hvor du kan røre flest mennesker, det er ved at gøre flere ting. Ved at kombinere mange ting. Giver det mening? Ja, det gør det helt sikkert. Og så vil jeg bare sige til dig, at der står en særlig guide her bagved dig, som er en gammel japansk vismand. Det er løgn. Nej, og han står her, og han er med dig hele tiden. Og han rækker ud
i en erbødig ydmyghed til dig, og du kan trække på ham altid. Ej, vildt. Jeg blev virkelig blown away, da hun sagde det der med, at der stod en japansk mester. Det synes jeg bare var helt vildt. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Det kan jeg i hvert fald. Wow. Det, jeg mest føler, jeg tager med mig, som jeg havde rigtig meget brug for, er den der følelse af tillid til fremtiden. Tak. Det var altså virkelig på en eller anden måde bare det, jeg trængte til. Tror du, nu du selv været inde på det, at der vil åbne sig flere døre fremadrettet, som med min skuespillerkarriere i udlandet? Ja. Der er især en optagelse, jeg venter på. Okay. En casting. Det er også et karakterskuespil, hvor det handler rigtig, rigtig meget om at spille mange følelsesmæssige nuancer. Er det korrekt? Ja, en super interessant rolle. Jamen, hvor du skal spille mange følelsesmæssige nuancer i den rolle. Altså, det vil sige, det er en rolle, hvor du skal spille meget smerte og sorg. Og det, der er nemlig specielt ved det, det er, at når du skal spille den karakter, så bliver du den karakter. Altså, sådan, fordi jeg kan se et billede af dig, hvor at du ligesom du kommer i kontakt med noget af det, du har haft før. Og du har været nogle steder, smertefulde steder i dit liv, hvor du faktisk kan trække de her følelser frem, og det gør, at på kamera kommer du til at være så autentisk og brænde så meget igennem, at man simpelthen nærmest kan mærke smerten igennem kameraet. Rikke sidder lige nu og beskriver fuldstændig den casting, jeg har lavet. Det er ret vildt, fordi det var faktisk en længere tekst, hvor jeg skulle spille flere nuancer af den her karakter. Og hun sidder og beskriver fuldstændig, som mere eller mindre, det jeg har spillet. Jeg har en klar fornemmelse af, at du kommer til sammen med et team, hvor du er sådan meget optaget af, at det ikke er mig, men det er teamet, men at I går op ad en af de her fine røde løber et sted, hvor I så skal stå og sige tak til nogen. Ikke? Så Peter, du gør det hele, og du kan alt. Gå med den. Tak. Selv tak. Dejlig gave. Fantastisk. Godt. Tak. Jeg føler, at jeg har været inde i en batterioplader og har fået sådan en Jeg har gået og tænkt en lille smule på det sidste på, at jeg ved ikke, hvordan mit arbejdsliv ser ud om 5-10 år. I hvert fald den del af det, der har med for eksempel tv at gøre. Så derfor prøver jeg også lidt at få en idé om, hvad skal jeg så bruge resten af mit arbejdsliv til? Jeg har lyst til at sige, at jeg fornemmer det faktisk som om, at du har din egen form for YouTube-kanal. Eller jeg ved ikke, om det lige er det hedder. Altså, det har noget med det her videnskab og naturvidenskab at gøre. Det har noget med at regne den ud. Altså ikke bare regne, men regne den ud, ikke? Det er 100% rigtigt. Ja, så du godt kunne sådan på din lidt dejlige nørdede måde dykke ned i nogle forskellige naturvidenskabelige emner om universet, eller om hvad er der i vores galakser, eller hvad, altså du ved, sådan noget lidt naturvidenskabelig karakter. Det vil tænde dig så meget, det vil være sådan, du glemmer at gå hjem fra arbejde, og du, altså den der enorme dejlige passion, som der kommer ud af dig, stråler ud gennem øre og næse og det hele. Og det gør bare det rigtig meget sjovere at være dig. Jeg synes alt, hvad du siger, altså ringer rigtigt. Så ja. Har du nogle andre spørgsmål? Nej, jeg synes, du er kommet rigtig fint omkring det hele. Det er jo lidt chokerende, når du bliver så konkret til sidst. Det ligger ikke så langt fra ting, jeg har tænkt. Det ligger meget tæt på ting, jeg har tænkt. Ja. Det synes jeg er lidt chokerende. Okay. Fordi der er ikke så mange mennesker, der ved, så det synes jeg er lidt vildt. Okay. Jamen, det er sådan, der de leverer. De kan jeg godt, ikke? Jeg må indrømme, altså... Det er ikke vigtigt, om hun får det fra guider. Og det er ikke vigtigt, om hun får det fra maven. Men hun får det et eller andet sted fra. Det er jo som at se sådan en dart-match, hvor der bliver ramt. Altså 60 point hver gang, eller hvad det er maksimum er. Det er jo vanvittigt at opleve. Tusind tak skal du have. Tak, Det var virkelig en fornøjelse. Tak skal du have. Jeg synes, det var ret vildt. Det må jeg indrømme. Fik du stillet de spørgsmål? Nej, hun gik bare i gang med at sige, jeg har på fornemmelsen af det, du går og tumler med. Så jeg behøvede ikke, at jeg bidrager med noget der. Wow. Ja, det er ret vildt. Jeg
har fået så helt utrolig mange ting at vide i dag, som jeg kan bruge sådan noget. Jeg tror faktisk, jeg er nødt til at komme hjem og ligesom fordøje det, og så vågne op i morgen og ligesom huske, hvad var det egentlig? Altså, nu lærer det sig her, og det skal det også bare lige have lov til. Hold nu op. Ej. Det der, hva'? Se lige den himmel. Ej, hvor jeg elsker det. Elsker det simpelthen. Sikkert en dag, hva'? Ja. Fuldstændig vildt. Man har været sådan en rundtur i alle mulige hjørner, synes jeg. Fra håndlæser til Sebastian og så til Rikke. Jeg er kun blevet mere overbevist om, at der er mere mellem himmel og jord. Længere er den ikke. Det var meget godt lige at få sat 2 streger under, at så nu skal jeg synes, jeg skal lave et barn til, skal jeg bare gøre det. Det er da meget. Sådan! Jeg havde overhovedet ikke regnet med før i dag, at jeg ville have en oplevelse, der var så krystalklar, så klokkeren, som den her oplevelse med Rikke. Det er ikke vigtigt for mig, hvor det kommer fra. Hvis det er rigtigt, og det virker, så virker det. Jeg synes, det har været helt fantastisk at være sammen med jer. Dejlige mænd. Ej, var det dejligt. Ja. Tak, min skab. Det har været en god dag, det her. Det har været en god dag. Skøn dag. Det har det. Ja, det er cykelshow. Skål. For den. Skål tak for i dag. Tak for en skøn dag. Tak for smukke ord og alt. Efter jeg kom hjem fra at have været i huset, så har jeg tænkt rigtig meget over mit arbejdsliv. Jeg skulle boldre mig som i en blandt selv slikbutik i mit arbejdsliv. Og det har givet mig en ro. Så har jeg tænkt rigtig meget over den der session med Sebastian, og jeg kan mærke nu, at det er min bedstefar, der er i huset, og jeg har haft et par gange efter jeg kom hjem også, hvor der har været kontakt. Så alt i alt har jeg virkelig kunne bruge det til noget. De ting, Rikke sagde til sidst på dagen, har givet mig en del at tænke over. Nu er jeg altid forsigtig med at træffe store beslutninger baseret på, hvad fremmede mennesker siger, uanset hvor indsigtsfuldt det er. Men det er afgjort noget, jeg har taget med mig hjem og snakket med min kæreste om. Og så må vi se, hvor meget det flytter på, hvad vi beslutter os for at gøre i vores forhold det næste års tid. Sjovt nok, kort efter jeg kom hjem, efter mit møde med Rikke, så dummede der lige en ny rolle ind, så jeg skal til Tyskland og være med i en spillefilm. Så det er jo dejligt, at hun kunne se, at livet rummer mere, end man nogle gange går og tænker over.